Hej, jeg hedder Christian Hovgaard, og jeg arbejder for det projekt, der hedder Cykelslangen. Cykelslangen skal få flere børn til at køre på cykel i skole, for at sikre, at de er mere klar til at lære noget, når de sidder på deres stol, men også for at få en mere aktiv hverdag for mange børn. Jeg skal overbevise børn om at køre på cykel gennem en masse forskellige ting, men blandt andet gennem noget adfærdsdesign. Og derfor meldte jeg mig på Nudge Cases 2-dages adfærdskursus i efteråret 2019. Og det har jeg ikke fortrudt på noget som helst tidspunkt. Jeg fik så meget godt ud af selve mødet, kurset. Det var brugbart, det var håndgribeligt. Der var tid til praktiske opgaver, så man efter kurset faktisk havde en færdig drejebog til noget adfærdsdesign i det projekt, som jeg sidder med. Jeg har sat rigtig stor pris på, jeg kan virkelig anbefale Lena. Jeg kan anbefale kurset. Og jeg kan opfordre alle, der har en idé, der mangler lige at blive konkretiseret, eller et projekt, der mangler at komme ned på papir, det er at tage med på det her kursus, fordi den allerstørste styrke er, at man får sparring, og man får tid til at sidde og arbejde med netop det her projekt, kombineret med en masse gode råd til adfærdsdesign fra Lena. Min varmeste anbefaling kommer her. Tak.